Hej alle og velkommen til Ellipson. Lydens historie er fuld af revolutionære øjeblikke, innovationer, der har omdefineret, hvordan vi lytter til og føler musik. Hos Ellipson er vi stolte af at være en del af denne historie. Derfor præsenterer vi dig for 402 Tribute, en moderne fortolkning af en legendarisk højttaler. Født i 1960'erne under ledelse af Joseph Leon, har højttaleren 402 markeret lydhistorien med sit originale og rene æstetik, der garanterer en lydgengivelse uden farvning med en enestående spredning i rummet. 50 år senere fortsætter Ellipsons ånd for innovation stærkt. Drevet af passion og respekt for Joseph Leons arv, har vores ingeniører skabt 402 Tribute, der bevarer denne arv og tilpasser den til det 21. århundredes krav. Til 402 Tribute har vi samarbejdet med Supravox, en anerkendt fransk producent af højttalere med kabinet i bøffelskin. En tilbagevenden til rødderne, da Supravox var en vigtig leverandør af Ellipsons ikoniske modeller. På den måde har vi kunnet integrere en 140 mm cellulosebasret mellemtonehøjttaler fra Supravox samt en 29 mm domediskant i henhold til skandinavisk designspecifikation, begge optimeret til denne højttaler. Den særlige design er ikke tilfældigt. Den sfæriske form er den mest avancerede løsning for en perfekt lydudbredelse. Og dens bølgeleder flytter diskanten, så den er i fase med højttaleren. 402 Tribute har 60 W RMS, 90 dB følsomhed og frekvensområde fra 45 til 25 MHz. Dens inerte sfæriske kabinet af Harpix er fyldt med silika, og dens Pro-serie ledningstråd, baseret på Jensen audiokomponenter, bidrager til dens naturlige og delikate lydgengivelse. 402 Tribute er mere end bare et lydobjekt. Det er en invitation til at rejse tilbage i tiden, genopdage musikkens magi og fejre arven fra et revolutionerende design. Designet til krævende lydsentusiaster tilbyder den naturlige tonergengivelse, stærk dynamisk kapacitet og rummelig lydoplevelse, der overstiger højttalernes rammer, samtidig med at den forbliver præcis. 402 Tribute leveres med akrylstander, der hæver den 18 cm op, som forgængeren i overensstemmelse med ånden. For at øge charmen af denne unikke højttaler har vi udviklet en høj akrylstander som ekstraudstyr, der hæver højttaleren med 72 cm for en realistisk lytteoplevelse, der vil integrere sig som et kunstværk i dit stue. Besøg en Ellipson forhandlerbutik, lyt og del din mening. Vi glæder os til at se dig igen til flere videoer.